Danskfødte Benedikte Valentiner var i mere end 13 år vært og direktør for Det Hvide Huses gæstebolig, og i den periode der mødte hun blandt andre dem her. Det spanske kongepar, Bill Clinton, George Bush, Boris Yeltsin, Václav Havel, Hillary Clinton, dronning Margrethe, Nelson Mandela, Tony Blair. Og mange flere, Benedikte Valentiner. Velkommen til. Mange tak. Og tillykke med din bog, Præsidenternes danske værtinde. Ja. Den udkommer i morgen. Ja, tusind tak. Det er simpelthen den største lykke for mig, at den kommer ud her, og at Lindhardt og Ringhof har udgivet den for mig. Det er en meget stor ære, og det har været skønt at blive bekendtgjort igen med mit danske. Det er ikke så godt, men det er blevet lidt bedre de sidste par dage. Det er fint. Det er fint. Altså, du var jo direktør for Blair House, som er Det Hvide Huses gæstebolig. Ja. Vi har Blair House der. Ja. Men Benedikte, man skulle være lidt speciel for at få et værelse derinde. Man skulle være meget speciel. Du skulle være statsoverhoved eller regeringschef. Og der var ingen andre, der fik lov at komme ind. Men de kom selvfølgelig med meget store følger, og de kom med deres tjenestefolk osv., så vi havde et temmelig fuldt hus, hver gang vi havde besøg. Og en af dem, der gjorde stort indtryk på dig, det var Nelson Mandela. Nelson Mandela. Jeg har ham derovre. Ja, men han er jo altså så pragtfuld. Han var så sød, han var så dejlig, han var så generøs, og når man tænker på, hvad hans eget land lod ham gennemgå i den forfærdelige lille fængsel, han sad i 26 år, af den måde, han blev statsmand på, den måde, han prøvede at samle sit land sammen på, synes jeg er fuldstændig fantastisk. Han var sød. Han var ikke til at stå for, men han var også tough. Altså man kunne se det, og han havde især en gang, hvor han var meget tough. Han var så sur over alle de kvinder, som prøvede på at dirigere med hans liv, og det var hans kvindelige minister og sådan noget. Han kom ud og beklagede sig utrolig meget over det, men han var meget strålende, det var han. Og atmosfæren på Blair House og i Washington på det tidspunkt var fuldstændig elektrisk. Det er den eneste måde, jeg kan beskrive det på, fordi han altså havde haft så mange mennesker i Amerika blandt vores afrikansk-amerikanske befolkning, som havde arbejdet ihærdigt på at komme af med apartheid. Jeg afbryder dig nu. Jeg afbryder nu, for nu er vi færdige med Nelson Mandela, for vi skal også snakke om Boris Yeltsin. Boris Yeltsin. Jeg kunne godt lide Boris Yeltsin, og det er selvfølgelig apropos i aften, når der er statsbesøg hos dronningen af den russiske præsident. Boris Yeltsin var der 2 gange, og den anden gang var han lidt more worse for wear, som vi siger på engelsk. Vores security guards fik jo en meget stor overraskelse kl. 1 om morgenen, fordi der så de den mægtige russiske præsident iklædt de mindste underbukser, man nogensinde har set, med en meget stort, masser af flæsk over de her underbukser. Og han gik altså ned ad den runde trappe. Han havde taget den forkerte dør, da han gik ud af gæstesuiten. Han ruskede i garagedøren, der gik ind i en anden bygning, og den sendte et enormt signal af, at han var lige ved at hoppe ud af underbukserne. Og så forsvandt han fra skærmen, og mine folk sad der altså sådan lidt og tænkte på, hvad skulle de nu gøre? Så lige pludselig stod han i døren, og han stod sådan her og holdt fast på karmene, ikke? Og han bukkede høfligt for dem, han var hørnefuld. Og så rullede han om hjørnet ind i et stort lokale, hvor der sad cirka 30 politimænd. Vi satte det her lokale til dem og gav dem kaffe og så videre, når de var ude sent på natten. Og der er der en af dem, der siger til sin chef, der er en fuld russer her i stuen. Nej, det er ikke en fuld russer, det er Boris Yeltsin. Så vi havde nogle eventyr med ham, det havde vi altså. Du har jo faktisk nået at være vært for 4 amerikanske præsidenter, og en af dem, det er Ronald Reagan. Ja, Ronald Reagan mødte jeg kun de sidste 9 måneder, jeg var der, for jeg kom jo ind, huset havde været lukket i 6 år. Og derfor skulle det genåbnes med Ronald Reagan som vært. Og så jeg mødte ham kun 1 gang, og han var allerede, synes jeg, meget programmeret, og jeg er helt sikker på, at det er, fordi han havde den forfærdelige sygdom, og som gammel skuespiller, så kunne han lære alt udenad, ikke? Og så var der selvfølgelig Papa Bush, som jeg holdt utrolig meget af. Ja. Og der var det Blair House store chance. Altså den gamle Bush? Den gamle, ja. Den eneste Bush i mine øjne. Ja. Han var så fin nemlig i udlandet med sin udenrigsminister, og jeg altid synes, det var sådan en fantastisk team. Men på Blair House havde vi den meget store chance at møde vores præsidenter, inden de blev indsat i Det Hvide Hus.
fordi de kom og boede på Blair House et par dage med hele deres familie. Og det var mellem familien Bush og os, staten. Det var ikke med protokolchefer og alle mulige andre ind imellem os, hvor vi ikke kan komme dem nær, eller ikke har nogen grund til at komme dem nær. Vi var der, vi betjente dem, vi passede dem, og det var en skøn måde at lære vores forskellige præsidenter at kende. Nu er du jo ikke i Blair House længere. Du bor i Santa Fe i New Mexico. Savner du nogle gange jobbet med at møde de største kanoner i verden? Overhovedet ikke. Jeg har været, I've been there, I've done that. Og nej, jeg har haft en skøn oplevelse. Jeg har nydt det meget, og jeg ser kun tilbage til det med stor glæde. Og nu har jeg jo genoplevet det de sidste 9 år, fordi jeg har skrevet bogen. Ikke sandt? Jo. Det har været som at være på en rejse igen. Og præsidenternes stærke værtinde udkommer i morgen. Ja. Tak for besøget. Tusind tak, og tak fordi jeg måtte komme her. Det var så let. Fantastiske historier, det må man sige. God aften her på DR1.